Vi kører. Hej, nu vil vi lige vise, hvordan man kobler en højvolts ud på ombord på det her skib, hvor vi kobler den ene fremdriftsmotor fra. Og jeg vil føre pinden, mens min gode kollega Mikkel vil føre mig igennem det punkt for punkt. Åbn højspændingskabel ved hjælp af kode 1023. Afbryd circuit breaker 1 X35001 ved 344. Sæt i local og tryk på åbn. Afbryd circuit breaker 1 X35002 ved 342. Sæt i local og tryk på åbn. Ved begge transformer frakoblet transformer 2 og 4. Åbn circuit breaker Y35451 og sæt denne til isolat. Åbn circuit breaker Y35261 og sæt denne til isolat. Åbn circuit breaker Y35261 og sæt denne til isolat. Åbn circuit breaker Y35461 og sæt denne til isolat. Åbn PEM2 converter 2 X35071 og sæt den til 0. Åbn PEM2 converter 2 X35072 og sæt til 0. Tryk på BL og derefter på den grønne nøgle. Åbn circuit breaker Y35451 og sæt den til Earth. Gentag. 451. Ja. Tag grøn nøgle ved boss og converter true. Åbn circuit breaker Y35461 og sæt denne til Earth. Tag den grønne nøgle. Åbn circuit breaker Y35261 og sæt denne til Earth. Tag den grønne nøgle. Åbn dørene ved converter. Åbn PEM2 converter 2 X35071 og sæt til Earth. Åbn PEM2 converter 2 X35072 og sæt til Earth. Tag nøgler fra ved PEM2 converter 2. Åbn circuit breaker 1 X35011 til 440 volts forsyning. Sæt til local og tryk på 0. Afbryd circuit breaker 1 X35012 til 440 volts forsyning. Sæt i local og tryk på 0 fra frakoble 440 volt. Tag nøgler fra de to circuit breaker. Lås op til motoren med nøglerne, der kan åbnes for dørene til motoren.